Drop it. Bare nej. Welcome to Basel. Prøv at se, det er sådan en western by. Det er awesome. Warm stables, owned by Da Player. Da Player. Nice. Hvad har vi her? Sukker. Godt. Hvad kan jeg bytte ud med sukker? Skal jeg smide en mælk? Eller skal jeg smide en snøbold? Eller skal jeg smide wooden sortet? Jeg smider et wooden sort. Så spiser jeg nogle cookies. Og ser en zombie. Det er sukker, det gør. Det er sukker, det giver dig et speed boost i et stykke tid. Men til gengæld så gør det dig også meget langsommere i et stykke tid bagefter. Men det er godt, hvis nu du skal chase nogen, eller du skal flygte rigtig hurtigt. Så kan man bare lige komme langt væk fra alle andre. Blacksmith. Her har vi noget, vi kan lige crafte noget brød. Det er også en god måde, hvis man har alt for meget weed. Så bare lige crafte noget brød. En blacksmith, det kan være, der er noget. En økse. Så repair dig, eller bare min gamle. Nice nok. Come on. Og så var det vigtigt at holde shift nu, når det var, at du brugte din økse. Det der er den speciale effekt, den træder i kraft. Hvilket var det der med extended reach, og at den kan ramme mere end en. Okay. Et stone sword. Jeg har allerede stone sword. Skal jeg bytte noget med min stone pickaxe, eller skal jeg gemme min stone pickaxe? Jeg gemmer min stone pickaxe. Jeg ved aldrig, hvad den kan bruges til, når det er, at det... Hvis det er det nye, det kommer ind. Åh, et nyt iron sword. Hov. Nå. Repair mit gamle. Og så nu er den næsten fuld. Endnu et iron sword. Med enchantment på. Ved du hvad? Pickaxe må lide. Smite it. Nå, det er sådan zombie, anti-zombie svær. Chain boots. Gerne. Okay, nu er jeg rimelig godt dækket. Enchanted iron sword. Fuld, næsten fuld chain. Jeg mangler bare lige en hjelm. Og så masser med, masser potions. Jeg er klar til at slås med nogen. Give me all you got. Se, den ramte dem begge, ramte dem begge, ramte dem begge, ramte dem begge. Derfor er stenøkser virkelig gode mod zombier. En lederhjelm. Hvorfor ikke bare lige repair den gamle, hvis jeg nu ikke finder noget en chainhjelm i den her by. Så kan jeg lige så godt beholde min lederhjelm på. Det er bedre end ingenting. Mere sukker. Ved du hvad, den vil jeg ikke have egentlig. Det gider jeg ikke have. Hvad kan jeg tage i stedet for? Jeg kan lige bytte min vand ud, efter jeg har drukket noget. Sådan så jeg også lige kan have min sukker ned i min hotbar. Jeg tager ikke chancen at falde ned der. Det kan være, at jeg tager et halvt eller et helt hjerte damage. Det er ikke det værd. Jeg ved, der er en oase dernede. Og Grave Ale, der skal du bruge en knap for at komme ind. Man kan nogle gange finde knapper rundt omkring. The Hanging City. Rimelig godt sted. Kirkegård, det kan man også grave op, hvis man har en skovl. Det er faktisk ret sejt. Der var lige en random zombie. Nogle telte. Jeg kan også gå mod Noxmore. Det er også et godt sted. What do we have here? En hjelm. Noget sukker, nogle pile. Ikke særlig godt. Jeg kunne også gå ned i Newbyland og prøve at nakke folk. Det kan faktisk være sjovt nok. Det gør jeg. Fordi jeg er ond. Jeg er rigtig ond. Og der kommer en zombie. Hvad laver du? Au! Det gør ondt. Hvad skulle det til for? Jeg troede,
vi havde et forhold. Okay. Jeg skal også lige have noget mere vand her. Sådan. Lad os gå ned mod Newbie Big Town, Romero. Der jeg snakkede om i starten. Der var et virkelig newbie sted, hvor alle de kom hen. Ja, nu da vi er rimelig godt dækket ud, så kan vi da lige så godt give newbiesne et besøg. Altså på den dårlige måde. Ej, det er også noget af det sjoveste. Det er bare at finde noget armor, finde et iron sword, og så bare nakke folk. Det er også noget af det sjove i det. Det gør jeg, for ellers så kan den her serie godt blive rimelig langtrukket. Ja. Så skal vi bare lige over vandet. Oh yeah. Ind i byen. Eller nej, der er ikke nogen by her. Derovre, den der ruin der, vi var ved før. Der kommer en ruin længere nede her, og vi kan altid tage forbi Huntsgrove. Huntsgrove, det er en hyggelig lille by, hvor man kan finde masser af mad. Det var den første by, jeg fandt frem til, da det var, at jeg var, da jeg spillede allerførste gang. Og der blev jeg bare nakket. Ja, der var en bandit. Oh, der er noget der. Hvad er det her? Det har jeg ikke set før. Det er ikke engang på min... Det er ikke engang markeret. Det ligner sådan en... hvad fanden kan man kalde det? En bygning. En gammel bygning. Eller Stonehenge. Det ligner sgu da Stonehenge. Lol. Minecraft Stonehenge. Mega awesome. Oh my god. Smite og knockback. Den skal jeg bruge. Hone, den smider jeg. Jeg får ikke brug for den alligevel. Iron bukser. Iron er bedre end chain. Ja, det er det. Prøv at se på mit armor. Det bliver en halv bedre. Og ved du hvad, jeg smider en mælk. Fordi at jeg kan lige så godt gemme den, hvis det er senere. Jeg ved, der ligger noget her. En fuld repairet økse. Se, nogle gange så... De er der nye ting. Hele tiden. Så du vil altid kunne finde noget, du ikke har fundet før. Og nu vil jeg lige add... Stonehenge. Jeg tager, lad os give den en fed grøn farve. Sådan der. Stonehenge. Awesome. Mega awesome. Wow. Der er nogle gange, man bare er heldig at finde sådan nogle ting. Så nu er jeg fuldt dækket ud og klar til at nakke nogle newbies. Oh yeah. Jeg ved ikke engang om øksens, hvad hedder det, extended reach. Det også virker på spillere. Det har jeg ikke testet. Men det kunne da godt være. Det kunne egentlig være rimelig fedt, hvis det var, den gjorde det. Ja. Så bare lige kunne... Men siden det her svært, det har knockback. Var det ikke knockback, den har? Jo, den har knockback. Så kan den også bruges til at nakke spiller med. Nej. Jeg bløder. Når du begynder at bløde, så skal du have en bandage. Det er kun bandager, der kan få det til at gå væk. Og du tager damage, når det er, du bløder. Så det er vigtigt. At du altid har bandager på dig. Her kommer man ind. Mad. Hvad var det? Fik jeg et æb? Hov. Nej, det kunne man ikke. Så har jeg et ekstra æble med mig, bare for en sikkerheds skyld. Hvorfor har jeg to? Nej, det havde jeg heller ikke. Den buggede bare. Dang you. Jeg troede lige, jeg havde to æbler. Jeg så altså en chest heroppe, jeg er helt sikker.
Seriøst, jeg tror... Så jeg ikke en chest herop? What the fuck? Jeg tog kun et halvt liv. Yes! Yes, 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 yes. Den vej kan vi ikke komme op. Okay, vi skal videre nu. En lille ruin. Mod Huntsgrove. He rocken. Så kan jeg lige få den sidste heal. Sådan. Åh, oh man, zombier igen. Det der, det var lidt fail af mig. Et halvt liv, der gik til spil der. Og tænkte, at det kunne jeg have undgået. Damn. Men jo, jeg vil også anbefale jer, at I finder den her Race Minimap mod. Det, jeg putter ikke lige et link i description, men bare søg på Google. R-E-I-S Race, og så Minimap, så finder I det. Det er så let bliver det ikke, altså. Og den har ikke engang brug for modloader, hvilket er fedt nok. On the road again. Jeg går lige sådan, går sådan og synge sådan nogle gamle sange, når det er, men når man bare går. Fordi Mine C, der er også en kæmpe stor del af Mine C, det er at gå rundt. Fordi at det er simpelthen sådan et kæmpe stort map, og der er kæmpe store distancer mellem de forskellige byer. Så man må bare leve med, at man skal gå, så hvis du ikke har en stor tålmodighed, ja, så er det måske ikke lige det spil for dig. Og Mine C, det stammer fra det spil, der hedder Arma 2, hvor der er en mod, der hedder DayZ til, hvilket også er, det er faktisk ligesom Mine C, bare et moderne skydespil, hvor man også skal heale folk, og man skal have bandager, men der er også noget med varme og med, hvad hedder det, mere, meget mere groft, sådan noget bløde og drikke, og det er mere sådan realistisk. Så det er også et rigtig fedt spil, jeg overvejer faktisk lidt at få det på den ene eller den anden måde. Nu er jeg snart i Huntsgrove. Jeg kan næsten gætte, at der er nogen i Huntsgrove, fordi der er nede fra newbie-stederne, der er der faktisk en vej, der leder direkte op til Huntsgrove. Men hvis jeg ser nogen, så dræber jeg. Det har jeg lyst til. Hvor langt væk er vi fra Stonehenge? My throat feels a bit parched. Ja. Yeah. Vand. Så. Hvor langt er vi væk fra Stonehenge? Det kan jeg ikke se. Jeg kan næsten ikke se det. Jeg tror, der står... Bep. 700 og et eller andet. Så vi er gået rigtig langt. Og Basil, det er endnu længere væk. Det tror jeg faktisk godt, man kan se. 1164. Det er så mange blocks, at vi har gået indtil videre. Vi er gået langt. Nu er vi der lige om lidt. Og så dræber vi nogle mennesker. Altså, hvis der er nogen, selvfølgelig. Her er vi. Okay. Jeg kan ikke umiddelbart se nogen navne. Men jeg har en inventory plads fri, så der er noget vand der. En brønd, eller en brønd, så kan jeg næsten gætte, der er vand i. Og så kan jeg lige så godt tjekke de her hoved. Ja, jeg fik en achievement. Man kan få achievements, men den gemmer ikke dine achievements, medmindre du er premium. Og premium koster penge, så ja. Det er det, jeg fik en vandflaske mere. Og svær. Pile. Jeg vil gerne have en bue, faktisk. Det kunne være fedt, hvis der var en bue her et sted. Mere wheat, så kan jeg lige craft mig noget mere brød. Kom nu. Noget ovenpå. Åh oh ja, chest. Mere mad. Jeg vil hellere have meloner end et æble egentlig.
kakaobønner. Ah, så har jeg lige craftet mig et stykke brød. Det var da irriterende. Mere melon. Godt. Godt, godt. Så. Nu er vi sådan plyndret den her by. Så går vi videre nedad mod Camp Bell. Og Romero. Og Portsmouth. Og alle de der andre byer, jeg kender. Ej, der er også en lille farm her. Jeg ved ikke engang, det har jeg ikke engang markeret på mappet. Har jeg min home med? Nej, den kastede jeg ved Stonehenge. Der er ellers meloner og weed her. Er der ikke noget? Er der noget? Slet ikke noget. Nå. Ærgerligt. Nå, videre vi går. Der er også et lille et eller andet der. Er det sådan en tårn? Ja. Heller ikke nogen chest. Måske ned i bunden. Nej. Der er bare sådan en tårn med det hele uden nogen chest på. Det kan også være, at der er nogen, der er kommet forbi selvfølgelig. Det kan det godt være. Lad os bare følge vejen. Gå endnu længere. Mand, man skal bare gå langt i det her spil. Go. Oh, der spawnede lige 3-4 zombier. Bare lige sådan puff midt i det hele. Mennesker. Flere zombier. De har ikke set mig, vel? Nej. Okay. Her har vi et vejskilt. Nu er vi nede omkring newbie area.